Velkommen til video nummer 5 om ligevægte på kanal B. I denne her video skal vi snakke om gasligevægte, og vi kommer ind på, hvordan ligevægte kan udtrykkes ved hjælp af partialtryk. Vi kigger på ligevægtskonstanterne KC og KP, og vi kigger på, hvordan volumeændringer betyder noget for gasligevægte. Så ligevægte med gas er ikke nyt. Det er noget, vi har kigget på i tidligere videoer. For eksempel har vi kigget på den her reaktion mellem nitrogen monoxid og dibrom, der laver nitrosylbromid. Og har man den her ligevægt, så vil vi kunne opskrive en ligevægtskonstant for den, hvor vi altså bare tog vores aktuelle koncentrationer af vores produkter, opløftet i deres koefficienter, og gjorde det samme, divideret altså vores reaktanters aktuelle koncentrationer, opløftet i deres koefficienter, og så fik vi en reaktionsbrøk, som gav en ligevægtskonstant ved ligevægt. Og den her reaktionsbrøk, og sådan set også ligevægtskonstant, den er jo altså skrevet med de her aktuelle koncentrationer af stofferne. Og derfor så kalder vi også ligevægtskonstanten, der ligesom kommer ud af det, for KC, hvor C'et altså står for concentration, eller altså fortæller, at vi har opskrevet det her med koncentrationer. Det er jo rigtig fint, og det er sådan set ikke noget galt med, men oftest når vi arbejder med gasser, så får vi jo ikke opgjort, hvor meget der er i en eller anden gas i en koncentration, altså i mol per liter. Vi får det jo typisk opgjort i, hvor meget der enten er rent stofmængdemæssigt, altså i mol, eller hvor stort et partialtryk der er hver gasserne, der indgår, altså i bar. Så derfor vil vi godt prøve at opskrive både vores reaktionsbrøkker og dermed også en ligevægtkonstant, hvor vi bruger partialtryk i stedet for at bruge koncentrationer. Og vi har nogle former, vi kan bruge. Vi ved, at vores aktuelle koncentration af et eller andet tilfældigt stof A, det kan skrives som stofmængden af divideret med volumen, og dermed kan vi også opskrive, hvordan stofmængden af er defineret, nemlig som den aktuelle koncentration gange volumen. Derover så har vi også vores idealgasligning. Hvis ikke man lige kan huske den, så kan man se videoen heroppe, der handler om lige præcis den. Den siger jo, at det partielle tryk af et eller andet stof A gange med volumen, det er stofmængden af samme stof, gange R gange T, hvor R jo altså var gaskonstanten, og T var temperaturen i Kelvin. Og det vi vil gøre nu, det er, at vi kan ligesom se, at stofmængden indgår i begge de to nederste linjer her, så vi vil godt indsætte den i midten her, med den nede i bunden, og så får vi et udtryk, der ser sådan her ud. Og der kan vi jo se, at der indgår volumen ligesom på begge steder, begge sider, så det kan vi slette. Og hvis vi så gerne vil have et udtryk, hvor det kun er den aktuelle koncentration af A, der står for sig, så dividerer vi med RT, og så får vi et udtryk, der ser sådan her ud. Så det er rigtig fint. Så nu har vi ligesom defineret den aktuelle koncentration af et eller andet stof ud fra partialtrykket af samme stof. Det vil vi nu bruge. Så nu kigger vi, man kan sige, ikke længere bare på et, man kan sige, vilkårligt stof A, men nu vil vi bruge det på den her ligevægtskonstant og reaktionsbrøk for vores reaktion. Så det vil sige, at vi skriver egentlig alle de her aktuelle koncentrationer op som partialtryk i stedet for. Så det skulle gerne komme til at se nogenlunde sådan her ud. Så nu har vi altså partialtryk af nitrosylbromid divideret med RT, og vi har partialtryk af nitrogen monoxid divideret med RT, og partialtrykket af dibrom divideret med RT. Og det er selvfølgelig stadigvæk opløftet i de koefficienter, der ligesom er her, så i 2 og 2 og 1. Det vi så kan gøre, det er, at nu kan vi prøve at skille det her lidt ad, så hvis vi prøver at samle alle vores partialtryk et sted, og alle vores de her RT-konstanter et sted, så kan vi få noget, der ser nogenlunde sådan her ud. Og der kan vi ret hurtigt se, at der er i hvert fald nogle led, vi kan lægge ud med hinanden. Der er de to led her, de er ens. Og så kan vi også se, at vores, man kan sige, konstanter herovre, R og T, der tager vi ligesom og dividerer med en brøk. Og hvis man dividerer med en brøk, så er det jo det samme, som er gange med den omvendte brøk. Så det vil sige, at vi kan faktisk opskrive KC i det her tilfælde på den her måde. Så alle vores partiale tryk opløftet i deres koefficienter, og så gange RT. Så det er jo rigtig fint, når vi ligesom defineret KC med partialtryk. Men vi har jo stadigvæk ligesom det her led med R og T. Og det er ikke særlig fedt. Det kunne være meget nicer, hvis vi bare havde, man kan sige, noget, der udelukkende bestod af de her partialtryk. Og vi kan jo se, at de hænger jo sådan set sammen, partialtryk og vores koncentration af stofferne. Så det betyder, at i stedet for nu at ligesom bare relatere dem her, så definerer vi en ny type ligevægtskonstanter. Og den nye type ligevægtskonstant, den kalder vi for KP, og det er dybest set bare ligevægtsudtrykket opskrevet med de
parti eller tryk for vores stoffer, stadigvæk opløftet i deres koefficienter, så den minder sådan set utrolig meget om KC. Men altså, der indgår tryk i stedet for. Så når man ligesom har KP og KC, så skal man selvfølgelig være opmærksom på, fordi at vi hernede har med partialtryk og her har med koncentrationer at gøre, så vil der jo være en forskel på de her værdier, også hvis det er den samme reaktion og samme temperatur, man ligesom kigger. Man skal også være opmærksom på, at der vil være forskel på enheden. Fordi enheden for KC, den er jo ligesom givet i noget med mol per liter eller molær. Mens at KP må jo have en enhed, der på en eller anden måde indeholder noget med bar. Og man kan selvfølgelig ikke sige, at den specifikke enhed for alle KP og alle KC er. Der skal man jo ind og kigge på det eksempel, man har med at gøre. Så for eksempel, hvis vi tager vores stof her, så vil enheden jo her, der vil være ligesom bar i anden i toppen her, og bar i anden og bar. Så den vil jo altid bar i anden divideret med bar i tredje, og det må give bar i minus første. Så det vil være enheden for KP her. Hvis man skulle gøre det op med molær i stedet, så ville det selvfølgelig hedde molær i minus første. Men fordi vi så har de her to udtryk, så kan vi jo sådan set også relatere dem til hinanden. Så hvis man kender KP eller kender KC og gerne vil regne den anden, så kan man bruge den her formel. Og det er altså en generel formel, mens at man kan sige, at alle de udregninger, vi har lavet her, har været med et eksempel. Så kender man KC og KP, eller kender man den ene, så kan man regne den anden ved at bruge den her formel. Så KC er lige KP, og så gange R gange T opløftet i et tal, hvor det altså er antallet af reaktanter, som er på gasform, minus antallet af produkter, som er på gasform. Så i vores konkrete tilfælde her, der vil det jo svare til, at vi har 2 og 1, så 3 reaktanter i alt, og 2 produkter, så der er jo så 3 minus 2, det vil jo give 1, og det passer jo med det udtryk, vi har heroppe, det er jo sådan set præcis det vi har hernede, hvor vi altså har RT opløftet i første, det er jo bare RT. Men sådan kan man altså komme fra den ene til den anden, hvis man har behov for det. Så skal vi også se lidt på, hvad der sker, hvis man ændrer volumen i sådan en gasblanding. Og dybest set, så vil vi tage udgangspunkt i vores idealgasligning. Der kan vi jo se, at ud fra den her idealgasligning, der kan vi se, at hvis vi for eksempel prøver at gøre vores volumen lavere, og vi så i øvrigt, man kan sige, holder den stofmængde, vi har fast, og vi holder også den temperatur, vi har fast og konstant, så hvis volumen går ned, så må vores partialtryk gå op. Og det kan vi prøve at kigge på i vores eksempel, hvad vil det betyde? Fordi vi har jo så vores ligevægtskonstant KP, og den er jo defineret ud fra partialtryk. Så det vil sige, at går volumen ned, så ændrer vi jo på de her partialtryk. Og vi ændrer jo selvfølgelig lige meget på dem alle sammen. Hvis vi mindsker volumen til at sige, at den er det halve, så vil alle partialtrykkene selvfølgelig blive det dobbelte. Så lad os lige prøve at tage det eksempel. Så nu kigger vi, altså nu ændrer vi ligevægten, så nu er det ikke længere K, vi kigger på, men det er Y. Så vores reaktionsbryg, der siger vi altså, alle volumenerne bliver, eller volumen bliver nu det halve, så alle partialtryk bliver det dobbelte. Så det må vi jo så skrive ind. Så det vil sige, at vi tager ganger med 2 på alle partialtrykkene. Og så har vi selvfølgelig stadigvæk opløftet de her koefficienter, de steder, hvor der ligesom skal gøres det. Så hvis vi regner det ud, så kan vi se, at vi kan ligesom tage 2 i anden, og 2 i anden her. Så det vil sige, at vi får 4 og 4, og så bare 2 her. Og de to firetal, der kan selvfølgelig gå ud med hinanden. Og så kan vi opskrive, man kan sige, totallet her i nævneren for sig. Så den her, man kan sige, reaktionsbryg Y, den vil altså blive det halve af den oprindelige ligevægtskonstant. Så her har vi altså et tilfælde, hvor ligevægtskonstanten er større end Y-reaktionsbryggen. Og det betyder jo, at ligevægten, man kan sige, for at genoprette sig selv ud fra Le Chatelier's princip, så må vi gøre Y større på en eller anden måde. Så det betyder, at vi skal have, at ligevægten forskyder sig mod højre, sådan at der bliver dannet mere nitrocyklbromid på bekostning af nitrogen monoxid og dibrom. Og helt generelt kan man sige, at hvis man laver en sænkning af volumen, så vil man altid forskyde sin ligevægt mod den side, hvor der er færrest gasforbindelser. Dermed også sagt det modsatte selvfølgelig, at hæver man volumen, så vil den gå derhen, hvor der er, eller så forskyder man i den retning, hvor der er flest. Men det er altså helt generelt,
Og det kan man selvfølgelig altid vise ved at tage et eksempel som her, hvor man siger, enten så prøver vi lige at fordoble partialtrykket eller halvere partialtrykket, og så kan man skrive det ind på den her måde, og så tjekke, er y større eller mindre end k, eller man kan også godt have nogle tilfælde, hvor det ligesom er det samme, og at volumenændring ikke betyder noget. Det er det, der var at sige om gasligevægtene. Man kan finde næste video her, og man kan også finde opgaver og quizzer inde på gymnasiekemi.com.